Det er en fornøjelse at tage igennem byen og møde på arbejde midt i København, hvor der er fri adgang til offentlig transport, cykelmuligheder til de fleste steder. 5 minutter, så står du nede i byen. Det er et rigtig dejligt sted. Det er det. Historiske lokaler, og man kan fornemme historien i huset. Vi har faktisk et super godt samarbejde med designerne, fordi selvom det er svært at få tingene til at mødes, både at det skal se ordentligt ud, og det skal fungere rigtigt og være så småt, så arbejder vi begge to ud fra filosofien om, at form følger funktion, og det gør bare, at vi kan mødes i nogle ordentlige kompromiser. Der er masser af muligheder. Hos FreeShape der er den generelle holdning, at hvis du har en idé, så skal du prøve den af. Og prøve den fysisk af. Køb de stumper, du skal bruge, test tingene af. Det at gentænke ting og være innovativ og få nye idéer, det er så indgroet en del af FreeShapes kultur, at vi ikke, der er ikke nogen skel. Alle input tæller. Vi kommunikerer som et hold. Udvikling, det er en holdsport, det er ikke et individ. Sådan har det altid været. Og hos FreeShape, der er det altså et meget, meget, meget stort hold, og det er også derfor, at vi laver nogle helt fantastiske produkter. Alle dine kompetencer bliver brugt, og du kan selv bestemme, hvor du vil lægge dit fokus. Jeg holder rigtig meget af mit job hos FreeShape.